Med over 5.000 lejemål har boligselskabet Sankt Jørgen boliger for enhver smag. Fra rummelige familieboliger til eksklusive udsigtslejligheder og fra aktive ungdomsboliger til velindrettede seniorboliger. Ellekonebakken er med over 500 boliger boligselskabets største afdeling. Her er velindrettede og rummelige lejligheder fra 1 til 4 værelser og et aktivt socialt liv, blandt andet omkring beboerhuset. Nogle beboere har stor glæde af deres små nyttehaver. Andre foretrækker de grønne fællesarealer, boldbanerne og de gode legepladser. De nyopførte boliger i afdelingen Brøndumskov ligger smukt ned til grønne omgivelser. Alle lejligheder har en dejlig altan med udsigt over Viborg Søndersø. De 24 lejemål består af 2- og 3-værelses lejligheder i et eksklusivt miljø. Camp Logos er stedet for de unge med en god beliggenhed tæt på uddannelserne og med et godt og aktivt fællesskab. Ikke mindst omkring det helt nye studenterhus, der her er ved at blive gjort klar til at blive fyldt med liv og aktiviteter. Lejlighederne i Camp Logos er møblerede 1- og 2-værelses lejligheder, og de fleste har eget køkken og bad. Der er til gengæld mere roligt i afdelingen Ibskoven, hvor de nyindrettede seniorboliger byder velkommen til et miljø tilpasset den tredje alder. Lejlighederne er på 2 og 3 værelser, og alt er fuldstændig nyrenoveret. Der er elevator og central beliggenhed tæt på indkøb. Den nye fælles gårdhave indbyder til hyggeligt samvær, og der er grønne områder i god afstand. Så boligselskabet Sankt Jørgen har boliger for alle, og der er også en bolig for dig.